Hej, og velkommen tilbage endnu en gang. Jeg vil godt lige undskylde, fordi jeg ikke lige har fået uploadet her den sidste uges tid. Jeg har lige været på ferie her i efterårsferien, så ja. Jeg har nu fået F1 2014-spillet, som I kan se her. Hold op med det der video. så jeg tænker nu vil jeg lige prøve at begynde at starte lidt. Jeg har hørt fra blandt andet Stealing og nogle af de andre tosser, hvad hedder det. Den skulle have lidt svært ved at selv vide, hvordan dit ret skal være, hvis man kan sige det sådan. Lad os prøve at se. Austria, Spielberg. De er jo godt til at kalde den Red Bull Ring, synes jeg. Lad os se. Oh shit, nu skal jeg til at lave noget. Det ved jeg, når jeg får kontrollen over bilen. Jeg trykker bare der. Sådan. Nu får jeg den sikkert lidt. Hvorfor ved jeg bare, at jeg dør nu? Hvorfor sidder jeg en Red Bull? Nej, jeg vil ikke i pit. Hvor skal jeg hen? Der. Lad mig nu bare. Det var der ikke nogen, der så. Og nu skal jeg huske, at jeg også selv skifte gear, det havde jeg glemt jo. Det kører bare i 6. Lad os prøve at se. 7. Oh shit. Jeg skal sgu da huske at skifte gear for satan der, mand. Jeg tænker, jeg shortshifter lidt, bare fordi jeg kan. Lad os prøve at bremse her. Andet gear. Wow, shit, mand, der er fandme traction på der. DRS, ej. Jeg skal godt, at jeg skifter gear hele tiden, mand. Åh, der er meget ting. Jeg breaker lige her på landet, så skal jeg lige prøve at se. Okay, så look back og rearview, det er det samme, kan jeg se. Det er min DRS, det der med min car status, den kan vi ikke se, når vi kører i time trial. Så kan man change view her. Der kan man se bilen, hvordan den ser ud lige nu, hvis vi ser den forfra. Så kan man se den karakteristiske Red Bull næse. Hopper lige ind igen. Sæt, mand. Skal jeg lige vende mig til det her. Jeg synes godt, den også rettet er lidt tungere, end det plejer at være. Så jeg har godt nok kørt lidt på banen i Grid Autosport også, men det er trods alt det er nogle lidt andre biler end det her. Det er IndyCar, der er tættest, at vi kommer på. Det er trods alt noget helt andet end det her. Der er købs. Jeg skal sætte dem til at vende mig til at skifte gear nu. Jeg kan slet ikke vende mig til det. Så kom så. Gear. Bare gear. Gear. Der. Bums. Ah! Det er sat noget over bakke der, mand. Nu skal jeg lige skal give ned. Det er også gennem noget med, altså jeg som sagt, jeg har ikke kørt med manuel gear før. Så det vil helt sikkert også tage mig et godt stykke tid at vende mig til. Ah! Warning, left the track. Hold jeres kæft. Jeg gjorde ikke noget. Så der skal noget med at lige finde ud af, hvor de enkelte gear, de egentlig makser ud til. I forhold til, hvornår man så rent faktisk skal skifte gear, hvis man kan sige sådan. Og hvad gear man i så fald også skal være i. Fordi man kan sige, det er ikke nødvendigvis sikkert, at rev-counteren passer, netop fordi der er så sindssygt meget torque, det vil sige, at jeg bare spænder rundt halvdelen af tiden. Kæft dejligt med en meget traction, synes jeg. Jeg skal fandme vende mig til at køre de her biler i forhold til de andre. Sorry! Gjorde ikke noget. Som I kan se nu, for eksempel i 5. gear, der mener jeg, at jeg skifter gear lige nu, men du kan se den accelererer, eller I kan se den, så jeg accelererer, så... Og det egentlig handler om, det er... Ja. Kom så, push. Yes, kom nu, køres et eller andet. Det egentlig handler om, det er jo, så længe den stadig accelererer, så er der som sådan ingen grund til at skifte gear, kan man sige, så... Kom nu, push. Gearskift cirka 240 cirka. 270 cirka. Og jeg skal ikke tage af, jeg kigger så meget bagud, som jeg gør, men det er fordi, jeg godt tænker mig at vide, hvor hen mit goes er i forhold til mig. Nej! Og der var mit ghost. Kør for helvede. Kør, Bobby. Det er lige nu er det søndag aften i dag. Jeg skal her, tirsdag aften, så jeg kører et løb på os, netop på Red Bull Ring. Det er også der, jeg tænker, jeg vil tage den nu for at prøve. Også det, jeg lige skal købe lidt i bilen. Så man kan sige indtil videre i time trial. Jeg har åbenbart ikke fået lov til at vælge setup eller noget som helst. Og ikke, jeg har nogen som helst idé om, hvad fanden, hvilket setup jeg vil vælge, så... Jeg tænker, det er fjerk i her. Så er det bare push, der.
Bronze medal awarded. Yeah. Nej, jeg corner cut ikke. Nej, jeg gør ikke noget. No. Kæft, hvor ved jeg. Silver Ghost, kan du så? Kom her. Dup. Hallo. Dyt, dyt. No. Det kan være, jeg ikke skulle se på min instant replay. Skal vi se. Ja, lad os antage escape. Må det være måske for at komme tilbage? Jeg ved det ikke. Ja. Back. Så kører vi igen. Jeg tænker, jeg lige vil prøve lige hurtigt køre et par laps nu. Det er også noget med at finde det rigtige gear at accelerere i, og hvor meget man så skal accelerere i så fald også, jo. Ja, det er meget med lige at jeg lige skal lære gearne at kende. Især det er så fordelen nu, at der ikke er nogen... Ja, gearne er de samme altid, som jeg siger sådan, så... Til gengæld kan jeg godt meget nemt høre, når den overrapper lige nu. Men overraskende nok, jeg faktisk ikke engang så meget efter selve Ghostet, hvilket egentlig undrer mig lidt, når man tænker på, det er første gang, jeg kører på banen overhovedet, faktisk første gang, jeg overhovedet kører i spillet. Det er sgu da egentlig, jeg klarer meget godt, når vi stiller ned og tager i betragtning. Det er egentlig klart meget overraskende godt. Selvfølgelig kan man sige, at det er også kun professionelle AI, så jeg er lidt i tvivl om, hvilken det skal være. Men så kan man sige, at jeg glemmer at skifte gear rigtig mange gange, så... Gear shift. Gear. Og gear. Og pops. Nej, du kan godt gå der væk, dum ghost. Hold op. No, ghost overhalede mig. Mor. ja. Jeg ved ikke lige, hvad jeg tænkte på der. Jeg troede, jeg skulle tage parkere. Jeg tænker, jeg prøver at køre pit nu og se, hvad den ene er. Lige prøve at se noget. Lige forbi noget spin. Se. Det er sgu da meget sjovt. Prøv lige hurtigt, så jeg ikke lige kan få slæbt mig hjem til pitten. Og jeg ved, hvad jeg skal teste nu. Oh yeah! Aha! Heller lige for bilen afsted igen. Kan du? Hallo? Kom lige i gang. Jeg ser den lige udefra nu, fordi jeg lige skal teste noget. Så jeg indlægger det. Det er bare, fordi jeg lige skal teste noget. Hey, det er så bare lige se, hvis vi lige holder stille her. Jeg skal bare se, om man kan få den til at spytte lidt. Kom op. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan få den til at spytte ud af udstødningen ham bagpå. Åh, 8 gear, mand. Totalt mange gear. Så dør den fuldstændig. Nå, så skal vi sgu det her, når vi skal pitte direkte. Vi må ikke cut and cut hen over det hele. Så bliver det rigtigt kamera igen her. Det med pitten. Så kom ind i pitten. Kom så. Godt, drenge. Det gik sgu da meget godt. Hold kæft, hvor bilen er træls at høre på, synes jeg. Okay. Interessant. Så er der en pit udgang. Ja, au, der er en pit væk. Okay, remind selv. Ikke fuld gas ind i pitten. Jeg tænker lige at bremse lidt hurtigt. Og jeg laver bare lige en prøvestart, den der for. Jeg lige for at se, om jeg overhovedet kan holde den i starten. Og hvor lang tid i så fald. Cirka indtil 100 km i timen. Så andet gear går til cirka 160. Tredje gear går til 200. Fjerde gear det 240. Femte gear det 200, et eller andet sjovt ting. Jeg tænker, at tredje gear nok siger, det er udgangspunktet. Gear, man kalder det fra, ja, når man kommer ind og ud af svinger og sådan noget. Når navnet bliver ud af svingen, tænker jeg. Nu prøver jeg faktisk, om det kommer tredje her og se. Ej, det var så fjerde. Jeg tror stadig, at tredje vil være bedre, for det passer op til 200. Så snart jeg er under 200, det er sådan, at tredje gear skal bruge. Nu skal jeg nok lige holde op med, hvor jeg er på banen. Åh, nice. Jeg skal i hvert fald lige have pillet lidt for min setting, skal jeg mærke, fordi... Der er godt nok meget modstand i det... gode gamle Driving Force GT her, så... Kom så, kom så. Push, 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 push. Push, push.
Nej, jo, det var jeg dygtig. Gå frem og mor. Det er en dårlig udgang at svinge det der, mand. Åh, ja. Jeg skal lige vende mig til turn in og sådan noget i svingen i hvert fald. Ja, så husk at skifte gear op også. No. Nej, jeg er lige lidt tracken. Lad nu være med pjat der. Jeg tænker, nu skal jeg lige hurtigt køre færdigt ned her. Jeg tænker, jeg lige tager en enkelt lap med over den her, så må vi se, hvordan det går der. Tænker jeg lige... Nu skal vi lige hurtigt varme dækken godt op, jo. nu, ja, som sagt, det er første gang, jeg kører nu, så... Men ud fra det, jeg hørte i hvert fald, så skulle det være rigtig, rigtig, rigtig svært at holde varme dækkene. Ellers er det bare stilen af en gorilla, hvilket jeg mest hælder til, men ja. Lad os prøve at se, hvor meget fart jeg... Hvor hurtigt jeg kommer til, jeg kan, ja... Slå den gorilla her, hvilket jeg tvivler på, fordi han ender med at køre galt et eller andet åndsvært sted, som jeg plejer at gøre. Ah, det var dårligt gearskift, det der. Dårligt gearskift. Jeg skal godt, om det er nogle trælsegear, det der. Jeg glemmer at skifte gear. Jeg glemmer simpelthen at skifte gear, fordi jeg sidder og fokuserer på så mange andre, på at se, hvad bilen egentlig går og laver, så... Åh, oh, den var han ikke klar på, men nu er jeg til gengæld ikke klar på, at han kommer. No, gå væk. Dum. Så vidt jeg husker i den, hvad hedder det, karriere-ting, meget stilling, vi kørte sammen i 2013'erne, der mener det var professionelle AIs, vi kørte mod. Fordi dengang jeg var en komplet gorilla, ikke kunne finde ud af, at jeg følge med dem. Nej, nu skal det gå. Nej, jeg smed den bare ikke væk så sent. Kom nu, push. Hvem vinder, hvem vinder? Hvem vandt? Jeg tror, han vandt. Satans. Mere bøsse. Den må vi lige prøve igen. Jeg skal lige... Jeg vil lige sidde og snakke, og så... Ja. Så glemmer jeg at køre bilen. Men ja, jeg er virkelig dårlig til gearskifte lige nu. Det er virkelig pinligt næsten at overhovedet lægge det her ud. Åh, oh, der var lige lidt. Ah, satans. Kom nu. Kom nu. Jeg vinder! Ej, jeg er en champignon! Selvom jeg laver det nice, så må det være Golden Ghost, jeg skal til at køre mig, ja. Nej. Ja, så kan jeg sige, når alting endelig skal gå galt, så kan det lige gå ordentligt galt. Men hold kæft, hvor der er meget talk på, mand. Det er sat noget fedt, mand. Åh, ja. Jeg tænker i hvert fald, det var for den første video her, så ja. Tak fordi I så med her. Der kommer i hvert fald flere videoer fra event 2014, og helt sikkert en også fra det løb, jeg skal køre her på tirsdag, så... Vi ses næste gang, jeg laver en video.